Ej, jeg skal på toilettet. Jeg er lidt i tvivl om, hvilket toilet jeg skal gå på her. Ladies eller gentlemen? Er der overhovedet herretoiletter her? Ja, gentleman. Det er du i hvert fald ikke. Nej, så går vi herover. Jeg var også med herude. Jeg var også. Hej du, det er Comgina som et mandlig prinsesse-el. Og velkommen til... El, hvad var det, det hed? Royal High School Beta Comgina. Det er Alien, der har fundet det her spil. Eller Royal High. Og vi, ja, eller... vi er prinsesser. Vi skal være prinsesser, og så skal vi gå i skole sammen. Og det noget kunne tyde på, at jeg har spillet det før, El. Ja, du, hvor det er sikkert heddet noget andet. Du kan i hvert fald lidt andet med de vinger der. Men altså, mit gevir, det er magisk i det her spil. Vis mig, hvordan det er magisk. Åh! Har du set, der er fisk hernede? What? Jeg skal da have en fisk. Jeg kigger på dig, jeg så en fisk før. Ja, du ej, nej. Jeg flyver lige hernede. Jeg skal finde en fisk. Ej, der er jo ikke nogen fisk, vi ved ikke, hvad vi skal nu. Jo. Nej, jeg så en fisk tidligere. Ej, jeg må lige... Jeg så en fisk tidligere. Jeg vil have en prinseskjole på, og det skal være nu. Hvor kan jeg få en prinseskjole hen? Du har spillet det før, Sim. Ja, kom herover. Jeg tror, vi skal ind her. Customize tror, her, outfit op i toppen. El, der står glædelig valentinsdag. Og det bliver fedt. Glædelig valentinsdag til Alien. Jeg tror, vi skal ind her. Også til dig, Nukin. Jeg flyver lige ind her. Ikke. Teleport failed. Åh, nej. Min tager jeg også alt muligt. Ja. Jeg ved, om vi kommer ind på den samme server. Det er 100p. Det bliver virkelig godt, det her. Log in bonus. Ej, redeem. Ja. Og a piece of advice. Vi kan få vores eget skab. Ej, hvorfor? Du skal, skal ikke give mig råd. Altså, det, det skal jeg ikke have. Hvorfor snakker han så meget mere? Jeg ved det ikke. Han snakker, der er lektier og sådan noget. Du skal lave lektier. Jeg skal ikke lave lektier. Hvad er det med at snakke? Jeg skal have kjole på, det skal være nu. Ja. Gå nu. Hvordan får man ham til at gå væk her med? Hallo, jeg gider ikke dig mere. Jeg ved det ikke. Jeg prøver at trykke ham på næsen, det virker ikke. Gå væk. Han snakker helt meget. Nej. Hold op. Der er jo ingen, der læser det alligevel. Nej, nej. Okay. Der sker noget der. Er det for en krone? Giv mig en mand i krone. En hvid krone. Jeg fik en guldkrone. Har den på nu? Safe prompt design. Ja. Mit forsvinder i håret her. Kom, Gine, prøv at se. Ja, jeg ved bare, vi er på vej mod at blive prinsesser lige nu. Der er snart morgenmad. Kom, teleport. Jeg skal have morgenmad. Hallo. Vi skal have morgenmad. Kom, hvor skal vi sidde hen, El? Jamen, der er menuen herovre, kom, Gine. Der er isvafler herovre. Det er ikke isvafler nu. Se, du får maden herinde. Nå, okay. Okay, det er også isvafler. Jeg skal have... du kan få mandi morgenmad. Jeg skal have mandi morgenmad. Meals. Og meals. 7 diamanter. Yes, det skal jeg have. Hvordan? Purchase, slide your card. Hvor er den hen? Sådan. Hvor er min mad hen? Den er gang med at blive lavet, ikke? Så nu skal du hente den herovre lige om lidt. Jeg kan følge den her. Kom nu, mad. Kan du se, hvad for en der er din, eller? Der står godt dit navn på den der. Den tager jeg. Giv mig den. Hvordan tager jeg den? Du kan bare trykke på den. Jeg kan bare selv trykke på den. Det prøver jeg, men der sker ikke noget, altså. Det kan være, skal stå stille. Jeg har min nu. Skulle du have det samme som mig, eller? Jeg tog mand i morgenmad. Der sidder ligesom nogen her, El. Ej, okay, hun her. Står, hun flyver der. Ej. Hun er single. Den anden er væk. Hun skal også have mand i morgenmad. Hvordan spiser vi det? Bare venstreklik. Helt vildt meget. Jeg skal altså lige have til her. Sådan, jeg skal lige have noget andet hår på. Hello. Hello. Det der hår skal jeg have. Jeg har ikke mand i hår, sådan der. Hvor har han alt det tøj fra? Sådan der. Jeg vil også. Jeg har skiftet hår, kom. Nej, du må lige se dig selv. Jeg er mega lækker nu. Det er forkert. Ej, hvor er flot. I need someone to go to the dance with. I can take you to the dance. Jeg danser foran. Kom, Kine. Dans nu foran. Dans foran, kom, Kine. Ja, jeg gør det. Kan man ikke danse? Hvordan er man gør? Hvad skal jeg skrive? Jeg har en date med Amber. Amber, kom, Kine. Skal til dans nu. Eller, hvordan danser man, Kamkin? Amber, kom tilbage! Jeg kan ikke finde ud af at danse! Du skal skrive E mellemrum dance. Ej, det kunne du godt lige have sagt, inden jeg gør mig selv til grin her, ikke? Det er for sent. Vi skal have vores kemibog for vores skab. Men, Kamkin, vi skal jo have tøj på, ikke? Vi skal vi kommer på sent undervisning. Kom nu, vi skal ned og hente vores bog. Jamen, det er jo lige meget... Kan vi løbe? Kan vi ikke bare tilbort derhen? Det er overhovedet glimmet.
Jeg tror, jeg ved ikke, hvordan vi teleporterer den. Hov, der er noget chemistry herovre. Var det der potion chemistry? Vi skal have vores bog først. Ja, men den er her, ikke? Homework turn in center. 1, 2, 3. Nej, du kan ikke, vi kan ikke pay 2, 1, 2, 3. Hvor er du hen? Hvorfor du... Jeg er nede ved bøgerne. Jamen, der er ikke nogen bøger. Okay. Så jeg har min kemibog her. Okay, og her er vi. Også. Vi har gjort det. Very nice. Nå, vi skal claim it. Det tager jeg her. Jeg skal have 4x0, det er meget, meget sikkert. 4x0? Vi skal til team om 10 sekunder, El. Jamen, jeg er klar. Sådan der. Attent class. Og vi gør det. Vi gør det. Ej. Vi gør det. Der er vodt her. Ej, hvor er det ulækkert. Der er bare en, der har tømt ryggen herinde. Hvor er det sindssygt ulækkert. Hvad skal vi her? Mix the right chemicals. Oh god, der er meget tekst på skærmen lige nu, El. Jeg kan ikke se en skid. Be the best and be the fastest. Okay. Okay, hvad skal vi her? Go. Sådan der, jeg er klar. Kom, Kine, vi gør nu. Sådan der. Yes. Okay. Jeg kan det. Jeg ved det. Jeg ved, hvad man gør. Og jeg er foran Alien. Alien har vundet. Nej. Kom, Kine. Jeg ved ikke, hvor hurtigt det gik. Jeg var færdig først, tror jeg. Ej, det er helt vildt. Okay, hallo, hvor er vi? Hallo. Sådan, vi skal have urin. Urin. Jeg kan da ikke kontrollere mig. Sådan der. Ej, hvor er jeg god. Kom, Og der er faldet ned der. Faldt ned. der var en vis bord for svand. Jeg tror, de smed syre på. Prøv, vi kører ikke. Vi kører igen, Al. Vi har ikke tid til det her. Vi blander potions. Ja, men jeg er helt vildt god. Så længe det bare er urinen, ikke, så er det virkelig godt. Vi er helt vildt gode. Ej. Sådan. 1-0 til kom. Kine. Jeg tror, at den, der taber, ryger ud. Ryger ud af skolen. Ja. Ja. Der er altid en, der ryger ud af skolen. Ja, men sådan er det. Så må man blande sin urin noget bedre, ikke? Det her ville altså være noget nemt. Åh, på iPad eller sådan noget. Ja. Ej! Hallo? Bland nu den urin hurtigere. Kom nu. Har vi vundet det? Nej, jeg ved ikke. Vundet. Det er meget syret melodi herinde, vil jeg sige. Jeg vandt. Jeg sidder over for Amber. Amber, kom, Kine, bliver kæreste. Jeg er ret sikker på. Los Elias! A-plus til Los Elias! Hvorfor står der 2 Comkine officials? Jamen, det ved jeg ikke. Samlet set vandt jeg jo 6 runder, så kan man sige. Altså, jeg stod også 2 gange. Jeg fik A-plus hver gang, vil jeg bare sige. Åh, det er fordi, man selv står nede i bunden. Ja, Comkine, nu er det meget vigtigt, at vi får noget ordentligt prinsessetøj på. Åh, vi er i skole. Du må vente til, vi er fri, El. Du skal også have make-up på. Hvordan gør du det der? Man trykker op på toppen. Animations, find friends. Åh, det er flot, den der, mand. Ej. Nu stopper du. Change appearance. Jeg skal have... ja! Ej. 2.000 diamanter. Nu stopper det. Prøv at se, kom, Kine, hvor meget vandig jeg er blevet nu, mand. Det er sindssygt flot, det her. Nu stopper du. Ej, jeg kan også få højhældet på. Nej. Hvad? Eller kan jeg købe nogle diamanter? Køber man de her diamanter der? Kan de koster rimelig... Jamen, jeg skal jo have en kjole, ikke? Hvad koster det? Hvad koster de? Det koster sikkert mega meget at købe diamanter. Så slemt er det. Nej, det er faktisk ikke så galt. Jeg skal have en kjole. Det er faktisk ikke så slemt. Vi gør det. Jeg skal have en kjole. Jeg skal også have en kjole, El. Skønt. Vi har lige misset en klasse. Ej, den jeg gerne vil have, koster 25.000. Det giver jeg altså ikke. El, vi pjekker helt vildt. Du ved godt, vi skulle have til team lige nu. Ja, men det er vigtigt, at Alien får en kjole på, ikke? Tydeligvis. Ja. Den her, det er lige mig. Custom colors. Jeg skal have den der. Sådan det. Det køber Sparkle jeg. Sparkle colors. Sindssygt flot. Kan jeg få den på nu, eller hvad? Hallo. På, tak. Ja, til. Ej, hvor ser det bare forfærdeligt ud. Nå. Var vi gode. Sådan, nu er vi prinsesse. Jeg skal også lige de her på custom colors. Det var ikke den farve, jeg ville have. Kom, Kine. Det er også vigtigt, at vi har matchende sko på. Jeg har ikke flere diamanter tilbage. Jeg er en rigtig prinsesse nu. Jeg siger det bare. Hey, hvordan kom du til klassen her? Jeg er ikke til klassen. Vi pirker helt vildt. Jeg er ude ved... jeg ved ikke, hvordan vi kommer hen. Vi har idræt nu. Prøv at se mig, kom, Kine. Prøv at se mig. Hvor? Hvad sker der for de der blå ben? Jamen, det er meget mandige ben. Og Amber vil elske mig nu. Ej, jeg skal på toilettet. Jeg er lidt i tvivl om, hvilket toilet jeg skal gå på her. Ladies eller gentlemen? Er der overhovedet herretoiletter her? Jeg er en gentleman. Det er du i hvert fald ikke. Nej, så går vi herover. Jeg var også med herude. Jeg var også. Der er meget flottere herude. Er det flot? Ej, hvor det ulækkert, det der, kom, Kine. Hvad laver du, El?
Nej, kan man ikke pølle i fred? Ses. Hallo, hvad skal der hen? Jeg ser en udsigt. Hvor er du? Jeg ved ikke, hvor du blev. Jeg er her. Jeg prøver at finde ud af, hvad vi skal nu. Flyver i mit skørt? Jeg elsker, du har valgt et ananasfarvet skørt. Jeg er helt vild med det. Ja. Det er, fordi det var det billigste. Jeg skulle bare det billigste prinsesseskørt, der var. Ja, den er god med dig. Prøv at se nogle flotte vinger, hun har, Anna. Du har ikke nogen vinger, vel? Du er skrald. Skal jeg lige have nogle vinger? Hvordan får wings? Stop med det der. Hvad koster wings? Ej, jeg har ikke råd til vinger nu. Hvad koster en havfrue? Ej, man kan få en kage som vinger. Det er lige mig. Skal den der? Det burde du da af, det der. Ja, se lige mig! Ej, kom gen. Sådan! Du er en havfrue. Ja, det var måske ikke... Det ser ikke så godt ud. Den vil jeg faktisk ikke have alligevel. Ej, men jeg synes, du skal have den på. Det klæder dig rigtig godt. Sådan. Jeg har taget den af igen. Kom gen, vi skal have vores bog hernede, fordi vi skal åbenbart... Jeg følger ned trappen. Hvad er det, vi skal? Vi skal til computerbogen. Ja. Hvor er det hen? Åh nej, jeg kan ikke... Hvor skal vi hen? Jeg lukker lige mit skab. Sådan der, tak. Hvor skabene er det jo? Sådan der. Nå, men jeg har min bog. Jeg går ud fra, at de sådan sender en besked hvad til os, når vi skal derhen. Hvad var det, min kode? Jamen, var det ikke 1, 2, 3, 4? Okay. Chemistry book, DR, computer book, DR, sådan her, check. Det er meget vigtigt, at jeg får de vinger. Jeg har det. Attend class. Ja, det er meget vigtigt, at så få vinger. Så er det computertid. Så... Prøv at se en udsigt der heroppe. Jeg glæder mig til at få fri. Skal vi altid rundt og udkalde det her? Ja, nu har jeg vinger, kom gen. Jeg er rigtig mand. Yep. Oh. Jeg har taget den sidste mandlige computer, der var. Nej, den her var mandlig også. Nej, den er ikke så mandlig. Ej, det er okay. Wannabe mandlig. A phrase will pop up. Type the phrase into the chat the fastest you can to test your typing skills. Okay, skal vi skrive det der, eller? Det ved jeg ikke. Nej. Jeg rejste mig i stedet for. Hej. Hvor skal jeg skrive det hen? Det ved jeg ikke. Det gør så. Jeg har bare skrevet det i chatten. Nå. Ej, jeg bliver ved med at hoppe. Jeg bliver ved med at hoppe her i stedet for. Er det i chatten, vi skal skrive det, eller? Fordi så har jeg vundet. Nej, ja. Der er ikke nogen af de andre, der har fundet ud af det overhovedet. Du skriver det helt forkert, Elio. Ej, det er helt rigtigt, mand. Are you going to the dance tonight? Nå, jeg glemte at læse. Dumt. Jeg vandt også den der. Sådan det er. Hallo, jeg vil også. Du var god til at gå i skole. Ja, jeg glemmer at følge med. Du skal også huske, der er store bogstaver. Ej, det er fuldstændig ligegyldigt, mand. Den er helt galt, den der. Fuldstændig ligegyldigt. Der får altså ikke nogen point for. Jo, masser af point. Jeg får maks point. Ah, det tror jeg altså ikke. Jo. Okay, så nu. I enjoy doing... Det er løgn. Elian, han klarer den. In the cafe. Nej. Var du før mig? Jeg er jo den første, selvfølgelig, mand. Har du set mine vinger? De er fyldt med hjerter herovre, ikke? Altså, tror du ikke, jeg er vild med lektier? Jeg glemte punktet. Ja, minus 40 point til dig. Minus 40 point til dig. Minus 40 point til din mor. Ja, hun spiller slet ikke. My friends and I are in a band. Bum! Nej! Kom, giv en 1, Elian 0. Ej, det er snyde, det her. Du snyder helt vildt. Så der er god til sådan det her. Ej, det finder vi ud af. De andre er helt dårlige. Kan vi vide, om vi skulle skrive det i chatten, eller hvad vi skulle? Det bliver ikke. Det ved jeg ikke. You suck, El. Det giver minus, det der. Ej. My kingdom is rather far from royal. Alien! Nej! Nej, jeg har skrevet forkert. Nej, det er dig, der har skrevet forkert. Jeg har skrevet rigtigt. Nej, den tæller ikke. Den tæller faktisk dobbelt, den der. Man kan høre, når Alien skriver, og så bliver han helt stille. Ah, nej. Jamen, man kan høre, han holder helt vejret. Ah, nej. Så er den uæld. Er klar? Det er den afgørende, det her. Ej, det var det der før, var det den afgørende, ikke? Åh! Åh! A til Alien! A plus til Genos! Det var kun fordi, jeg missede de første runder, jo, at du vandt. Var det en raket, den der? Raket? Nej, det var ikke en raket. Det var sådan en elevator. Hallo? Det skal jeg med. Ja, 100 B. Jeg sidder her. Jeg skal stå op hele vejen. Er du kompien? Hvorfor er du ikke make up på? Jeg har min solbriller på. Hvorfor kører den elevator ikke? Hvad sker der? Jamen, den skal lige i gang, ikke? Du gør den. det er smart. Ej, det skulle du have vidst.
Jeg sad i den før. Jeg troede bare, det var sådan en sauna. Eller den spa ting. Og vi skal have vores musikbog. Det skal vi, kom Kim. Vores musikbog? Jeg tager min violin. Jeg skal have min violin. Nej, det skal du ikke. Du skal tage en musikbog, ellers så får du ikke okay. point, altså. Hvordan dekorerer mit skab? 7.000 diamanter for at dekorere det. Ja, det skal jeg altså ikke. Hov, vi skal have performing arts. Jeg kom til at... Åh, er det her? Fordi jeg kom til at lægge den væk. Jeg håber, det er den. Altså, jeg ved med sikkerhed, jeg skal ikke have nogen trommer. Jeg skal have det her klaver herovre. Jeg ved med sikkerhed, jeg skal have trommer. Åh, det blev hun også haft. Åh, nej. Kom, Kim, hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Hallo? Jeg ved det ikke. Flap dine vinger. Sådan nu. Book check. Amber hen. Vi skal til det der... Vi skal til den der fest sammen senere. Åh. Jeg spiller musik, mand. Gør det? Sheet music. Åh nej, det er alt for meget. Hvorfor sker der ikke noget med mig? Jeg ved ikke, det er måske fordi, du har taget nogle trommer, og du ikke kan finde ud af det. Ellers hvorfor er jeg ikke med i konkurrencen? Åh, nu sker der noget. Nej, sheet music. Tale as an old. Åh, skat. Ja, lad os se, hvad står der? Åh, jeg spiller! Også mig! Åh, jeg vil hellere spille trommerne. Hvordan spiller jeg trommerne? Det var seje. Åh, jeg er virkelig god til det her. Især fordi jeg ikke kan høre, hvad det er, jeg spiller. Trommerne virker slet ikke. Okay. Nu spiller vi sådan her. Jeg spiller Beauty and the Beast. Det lyder overhovedet ikke som Beauty and the Beast. Gør du det? Ja, det lyder ikke sådan. Jeg var også. Hvordan får den der væk? Sheet music. Okay. Og det lyder faktisk lidt. Åh nej, jeg har slet ikke spillet en sang endnu. Jamen, jeg tror ikke, vi fik point for det her. Det er jo musik. Det er jo ligegyldigt, åbenbart. Musik giver slet ikke nogen point? Nej. Hvor skrald. Ja, det, jeg er virkelig dårlig til musik alligevel, så det er helt fint med mig, at jeg ikke fik point for den. Ja, jeg har glædet mig helt vildt. Ja, du skulle lige synge Easy Peasy Lemon Squeezy, men desværre, der var ikke point på den easy slags her. Hvorfor kan jeg ikke komme ind? Nå, det er fordi, jeg har min bog hørt. Vores engelsk bog. Hvorfor er der ikke ansigtsgenkendelse på den her der skab? Det er jo ikke en iPhone X, vel, altså. Nu må du lige. Vi har gjort det. Vi skal huske at lukke skabet, eller hvad sker der? Det er dig, der ikke har lukket dit skab, mand. Hvad har hende herinde i sit skab? Det er kapitan. Katten Altea 09. det er Ella Bella Nilsson, det der. Ella Bella? Ella Bella Nilsson. Ella Bella, kom tilbage. Hun fløj væk. Hallo. Jeg fører op til hende. Sådan der. Attend class, det er lige mig. Lecture hall. Ej, jeg skal sidde op foran. Jeg sidder op foran, ja. Ej, jeg skal sidde den her. Det er meget flottere. Skal aldrig sætte op foran. Jeg vil også. Nej, der skulle jeg jo sidde. Hallo. Skal ikke nu? Hvad står der? Hvad skal jeg nu? Time for Bob Pop Quiz. Bob Quiz. Det ville være fedt, hvis det var Bob Quiz. En Bob Quiz? Ja. Og noget med check. Board. Vi skal kigge på boardet derop, måske. Jeg ved det ikke. Skal vi gøre noget? That is... Alien klarer den. Jeg har også gjort det. That is... Jeg synes, det er nogle gode måder at stave på. De andre er rigtig, rigtig fine og sådan noget. Ja, det siger du nu. Du valgte bare den lyserøde, bare fordi den var lyserød. Nej, det gør det i hvert fald ikke. 7 ud af 12! Hvordan kunne det kun 7, du kunne få den? Jeg har gjort det. Det var den der. Jeg har gjort det. Ellen klarede den også. For det sagde for sen. Fint. Han klarede den for sent. Ej, jeg havde svaret rigtigt, inden du overhovedet nåede at se valgmulighederne. Altså. Nej. Det er også skært. Altså, der er sikkert kun også to, der er den her rigtig. Nå, okay. Ah, den her, de valgte om rigtig, næsten. Ja, bare se. Ja. Hvad står der? Jeg har den. Jeg har gættet den, den der. Ej, jeg sidder forkert. Har du sidder forkert? Ej, jeg svarer rigtig. Jeg mener rigtig, ja. Ej, jeg svarer forkert. Det er dårligt tænkt. Ja, åbenbart. Ja, det var ikke så godt. Nej. Jeg vinder det her spil. Jeg synes, C'eren, den så så indbydende ud. Det var så ikke den. Det er overhovedet ikke den. Nej, det var ikke Wednesday, åbenbart. Nej. Baby, den kunne alien. Flot el, du kunne stave til et ord. Ja, den var pink. Det er snart valentinsdag, el. Det kan være, den her video kommer ud på valentinsdag. Ej, det vil være fedt. Det er faktisk fastelavn i dag, mens vi optager, el. Hvad er du klædt ud som lige nu? Jeg er klædt ud som Kom Keen. Jeg er klædt ud som alien. Ej, hvor er det fedt. Ikke gjort det. Jeg har gjort den rigtigt. Også mig. Altså, jeg er noget dårligt at blinke, så var den rigtigt. Du taber så meget det her. Ja, jeg vinder. Du taber så meget det her. Er det en sidste det her? Eller kan jeg lige nå at vinde en til? Jamen, du kan nå at se mig vinde det hele. Det er 100p.
tvivler på, at nogensinde kommer til at ske, at vi ser det. Der er kun fire, der er rigtigt. What? Helt sikkert ikke dig. Kom, Keen. What? Man kan gå for B+. B+. Du er helt vildt lovlig. Prøv at se, der var en, der fik A ved at have 4 ud af 5. Jeg er også 4 ud af 5. Ja. Kom, Keen har photoshoppet sig til 5 ud af 5. Der er frokost nu, vel? Der er frokost nu. Hvad skal jeg spise? Jeg skal have isvaffel. Du kan ikke være isvaffel til frokost. Jeg skal have en gig. Jeg skal have karrieris. Eller... Nej, jeg skal have salat og småkager. Eller en kalkun-ting. Åh, det skal jeg også have. Ej, du skal ikke have efter. Jeg sagde det først. Ej, jeg sagde pizza, så sagde du... Det også mig. Jeg vil også. Nej, det var forkert. Jeg sagde pizza, så sagde du, det skal jeg også have. Og jeg stiller mig om på Ella Bellas mad her. Og så spurgte du, er der noget med ananas på? Og så sagde jeg nej. Det har jeg aldrig sagt. Jeg står... Ej, hvor ser det godt ud, det der. Pepperoni-pizza. Vi skal da også have noget at drikke. Åh, ja. Kan vi ikke bestille det også, eller hvad? Jeg ved det ikke. Kan vi det? Yes. Skal drinks. Jeg skal have cotton candy smoothie. Skal have meget strawberry daiquiri. Jeg skal have en strawberry daiquiri. Kan man det? Nej, det tror jeg ikke. Åh, det har været fint. Jeg skal også have noget slik. Du skal da ikke have slik? Jeg skal da også have slik. Ej. Skal jeg da have? Hvad mener du, at jeg strawberry daiquiri? Så er du lige sådan en meget mandig drik der. Sådan, giv mig den der. Hvordan kunne min cotton candy være blå? Jeg skal sidde ved. Prøv at se, hvad får du? Yeah. Min forrest ikke engang at blive færdig, inden vi skal videre. Næste. Har du taget et bord til os, eller? Det herovre. Prøv at se her. Vi skal sidde her. Jeg skal sidde lige ved hjertet her. Det er et kæmpe bord, det her til to. Ja, men jeg skal fylde. Jeg tager begge dele på samme tid, åbenbart. Nom. Jeg drikker og spiser på samme tid. Nu stopper du. Ej, der er gulerødder til os. Ej, hvor mærkeligt. Ja, ja. Altså, man skal jo have grøntsager og kulhydrater og kød og... Der er pizza og ostechips. Nu drikker jeg da den her. Hey, hvad laver du her? Hallo, fys af. Der er optaget her. Det er her, de seje sidder her. Du kan ikke også være her. Hallo. Du kan ikke også være her. Hallo, gå væk. Og jeg tror, jeg er færdig med det her mad nu. Det er tid til slikkepind. Nej. Det skulle jeg da også have haft, det der. Den er større end mit hoved. Hvad skal vi næste gang? Lige på at se school-schedule her. Har vi ikke snart fri? Jeg føler, vi har været skole hele dagen. Vi har stadig svømning og kunst. Svømning? Og dans. Har vi 3 timer tilbage? Dans, det er først om aftenen, åbenbart. Det må være fritid. El, skal vi ikke pjekke? Nej! El, kom, vi pjekker. Kom, Keen. Vi skal til svømning. Jeg skal tæve dig i svømning, jo. Svømning. Jeg skal ud og se rest. Vi skal ud og se, om vi kan spille Quidditch hernede. Kan vi spille Quidditch? Ja. Okay, kom, jeg flyver lige. Jeg er klar nu. Jeg flyver. Hallo. Ej, det er satanim smukt, det her. Kom her. Er der står Quidditch dernede? Nej, det er en anden, der står her. Nej, det er jo ikke Quidditch, det der, Comkeen. Det er jo ikke Quidditch. Det er da Quidditch, er det ikke? Amerikansk Quidditch. Nej. Du er helt stik, Comkeen. Kom, vi skal herop, vel? Der sker også noget herovre. Hold da. Ej. Vi kan få hvad er det her? Og det skal jeg da have. Det er min bolig, den her. Hvad er det her? Det er her, jeg bor. Det er... En badejacuzzi. Er det her, jeg bor? Nej, jeg pjekker altså på den der. Shower room 13 available. Kan vi få de her huse, eller? Det ved jeg ikke. Vi har et dorm room et eller andet sted. Ikke, ej, jeg skal vinde i svømningen. Det siger jeg bare lige, kom, Keen. Nej, jeg har jo ikke... Hvor er det henne, der svømmer? Hvor er det henne? Jeg var nej, hvad går det her ud på? Nej, jeg er da... Den kan du ikke bare gøre. Jeg er Go! GoPro! Ej, jeg tabte, kom, Keen. Selvfølgelig gjorde det. Så nu er du dårlig til at svømme. Det har intet med svømning at gøre, det her. Man skal hoppe over en pind, der drejer rundt midt i rummet. Åh, det er jeg god til. Ej, du er faktisk ikke. Jeg ser det. Jeg ser det, jeg kommer nu. Jeg burde have blevet ramt der. Jeg forstår ikke, at jeg ikke blev ramt. Jeg kommer nu. Nej. Ej, der faldt jeg ned der. Ja, har du. Ej, det er jo mig, der er her. Hallo? El, du skubbede mig ned. Nej, det var min. Jeg fik den her plads. Kom væk. Hallo? Kom væk. Har du set den her fine kjole? De her sko. De skal stå her. Kom væk, El. Sådan. Jeg rider på den nu. Woo! Ej, det er faktisk meget godt. baby. Jeg fik et A. Jeg faldt ned 3 gange. Jeg fik et A. Ja. Jeg dumpede. Sådan kan det gå, når man ikke er så god til det, kom, Keen. Jeg dumpede svømning. Ja. Altså, du
du gik jo rundt sammen med pinden. Det var ikke det, man skulle jo. Man skulle hoppe over den, ikke? Nej. Jeg har stadig pizza tilbage her. Jeg er ikke færdig med at spise pizza. Hvad var det for en bog, vi skulle... Kunstbogen. El. Ja. Skal vi ikke pjek, og så lave en outro, og så holde fri resten af dagen? Jo, men hvor vil du pjek hen? Jeg skal ud til kunst lige om lidt. Jeg går til kunst. Nej, du skal da. Kom, der. Jeg har mere pizza her og smoothie. Du ved hvad, kom. Jeg går til kunst her. Du får den her slikkepind. Slikkepind, ja! Værsgo. Her, tag en slikkepind. Hallo? Can you help me? Please, I'm new here. Yes. Det kan vi godt. Yes. Follow me. Yes, follow me. Og vi skal... Follow me? Du teleporterer. Vi skal til kunstplads. Sådan her. Kom, Kine, vi laver en auto-rap, mens vi viser hende rundt. Ja, gør de det. Hun forsvandt. Ja. Okay. Jeg maler et outro-billede. Også mig, jeg skal lige... Ej, jeg nåede det ikke. Jeg missede det. Nej, jeg gør den. Ja, så kan du lave auto-rap. Ja. Værsgo. Maja, skal jeg male det der? Ja, mal det nu. Hurtigere. Maja, kom, Kim, jeg kan sige tak, fordi I så med. Royal High, vi er nogle rigtig gode, dejlige prinsesser og sådan noget. Hvis I lød det, så fyr et kæmpe like, så har kom Kim kjole på næste gang, vi optager sammen, har han sagt. Så mange likes for det. Vi ses alle sammen. Hey. Hey, hvorfor kan I ikke male noget?